der er med til at løse de store udfordringer, verden står overfor i dag. Civilingeniører er frontløbere i den teknologiske revolution. Og det er civilingeniører, der kan føre verden imod en bæredygtig fremtid. Vi åbner nu op for flere femårige civilingeniøruddannelser på Aarhus Universitet. Vær med og læs til civilingeniør. Der er brug for dig.